jeg er fuldstændig tosset med det danske Melodi Grand Prix. Jeg har mølle skjorte, røs benvarmer, en svedbånd. Mange ryster på hovedet af mig og sådan, men sådan piger jeg. Jamen, det danske Melodi Grand Prix, det er nærmest mit liv, og jeg kan stort set alle vindersangene udenad. Fra Mols til Skagen, jeg savner dig og dine silkelæner. Hvis jeg selv må vælge, hvordan års Melodi Grand Prix skal starte, så skal det være med nogle bælter fra værtsbyen Aarhus. Det skal ikke være sådan nogle postkortagtige bælter. Det er set så mange gange før jo. Det skal mere være sådan noget med Jette Torp, der vinker velkommen til Aarhus. På den anden side, så er det jo en festaften jo, så måske hun kan vinke lidt mere festligt. Man kan også få nogen til at synge en velkomstsang. Måske basics. Og så kunne de lave sådan noget med, hvor de for eksempel synger for alle drenge og piger, her kommer det danske Melodi Grand Prix 2004. 4-4-4. For alle drenge og piger. Alle drenge og piger. Her kommer det danske Melodi Grand Prix 2004. Velkommen til Dansk Melodi Grand Prix 2004.